Nej, de solgte den. After our game we go there. Because we play against them. Okay. And we don't Dann müssen wir alle. Okay, then we go complain. Yeah. Kamera, dass du den aufnimmst, das ist sehr okay. Die ist jetzt gleich schon gestellt. Jeg kommer ud. Men han spillede. Så han spillede på det hold. Han er 14. Lad mig være ærlig. Lad mig bare være ærlig. Han er 14. Ej, skal ind. Nej! Skuffer ham væk. Kom, Jonas! Ja, det er da kæmpe. Skulle der så meget snyd? Nu ser man så mange spillere, men så er det kun alene. Ja. Jeg har 3 spillere. Stadigvæk er 2 spillere, ikke? Så mener så ikke de Tal sammen for satan. Kom nu ind med den fucking bold nu. Ja! Hold an, Mikkel!
Vi har dem der på film. Masser af film. Godt. Mini. Koster Tordal. Tordal, kom så. Kom så fast, han får mod ind. Sådan, Victor. Skal vi se at lave videodokumentation i aften? Skal vi optage? Hovedet. For satan. Det er frog. Diskvalificeret. Ja, det håber jeg. Hvis de gør, så er det godt. Ja, ja. Så har vi jo en ting til. Kom så, ud i ham. Væk med ham. Væk herfra. Frispark, overfra. Hey!
Ham der. Ham der står bag Persson. Han der står bag Persson. Men jeg tager ved på, at han har spillet i den her pulje allerede. Fordi i deres første kamp i den her pulje har han garanteret også spillet. Så han er, de er allerede på den. De er overalt. De kender ikke reglerne. Han har spillet i alle kampe. Ja. Hold da. Kom nu! Sæt mig på små mål. Og ned. Victor Saxe, den har fortjent bedre skæft. Det var fint. Det var fint. Ja, man er heller ikke 100%. Nej, det var fint. Den er da fint. Gået ind, har det været godt. Ja. Påtalt deroppe, eller hvad? Det er fint. Hvad siger du? Bliver det påtalt deroppe, eller hvad? Ja. Nej, men de bliver disket. Gør det udefra. Så kan vi skifte trøjer derovre nu. Nu kan de ikke blive enige om, hvad nogen der har numre på. Så de kan skifte trøjer, så de får nogle andre numre på derovre også. Hvad fanden er det for noget? Jo, de kan da bare vide det. Skifter de trøjer derovre? Skifter de trøjer? Har de byttet deres trøjer? Ja. Find mig i det her øjeblik. Ja, nummer 7 kommer ikke ind, men det er ved 2 andre derovre, der skifter trøjer derovre. Du skal godt ved, hvad vi skifter ud. Ja, skifter dem ud nu. Husk at filme det. Husk at filme dem, som du skifter ud. Ja. Du filmer kun dem, ikke ham. Nej, det er Han har jo et eller andet sted indrømmet over en mixer. Ja. Det er pinligt. Spiller med 2 fulde fodboldhold, og så er det kun halvanden, der spiller. Helt skubbt til mål. Kan jeg vise det? Jeg troede, I var så trætte af alle de trætte, jeg brugte på fodboldbanen. Der har jeg ikke brugt noget nu. Nå, det kunne det første halvleg for. Ja, det er bare til næste gang. Har de lige byttet? Den kommer morgen, de bliver
kan man det. Nu mener vi. Så, væk. Væk. Ikke ind foran. Sådan lidt. Kom nu! Kom så, pør foran. Godt, Kevin! Så undskyld! Trykkes første gang. Og sæt den mini. Nej. Prøv lige at komme herover til mig. Kom lige. Kom nu, Jens. En kamp til, så er der cola og alt muligt andet. Snask og damer og pisslort. Han er lidt muggen på de andre. Hvad for noget? Han er lidt muggen på de andre. Hvem af dem? Ja, de andre bare. Forholdet. Nå. Jeg mener ikke, de flyttede sig nok. Eller arbejder. Ja, H.C. Han drejer jo hele vejen rundt sådan en. Så det kan godt være, det er fint at prøve at råbe af dem og sige, kom nu. Men glem det der med at være syg. Ja, det kan ikke gøre det. Skal den være sparket til, når man var inde i rækken? Godt spark. Altså, den er ikke rørt, den er lige ved hans selv. Hvad? Ja, så meget desto mere, ja. Men det er stadigvæk, det er jo en pinlig attitude, ikke? Jo. Jeg synes da heller ikke, det ville være fair over for dem, som så var på det ene hold. Nej, det er jo en anden diskussion. Det her, det er jo som idrætsleder, er det jo en pinlig attitude. Altså, vi kunne jo heller ikke komme med de to hold, og så bare stille med det stærkeste, som vi nu synes. Nej, så skifter vi så få spillere. Nej, det er jo det. Altså, svageste af spiller er altså også 50%, ikke? Ja. Mindst. Og Fyn han er meget mere fair end det. Så det er en helt klart. jeg har lige taget et billede af MJSG. MJSG. Ja, MJSG 2. Ja. Det er MJSG halvanden. Der var på SJG, jeg hedder det. For Holland er det pinligt. Pinligt at snyde på den måde. Nej, nu er det fandme ikke sagt.
Altså frisparket var der, men det var satan flot faldet. There was a free kick, but it was a nice fall. Beautiful acting. He well made and world champ. Exactly. The other will get the red. Pas på, men ikke falder. Ja. Det er vel. Og godt til ham. Ja. Begynder at blive frustreret over. Det kan de slet ikke forstå. Og 2 ting, de ikke kan forstå. 1. Hvorfor må jeg ikke snyde? 2. Hvorfor er vi bagud? Kom så, i ham. Godt til det. Videre. Det var i hvert fald i ryggen. Ja, skulderen, ja, det kan godt være, at du brugte skulderen, men du tog ham i ryggen, din idiot. Jeg kan se, jeg brugte min skulder, ja. Ja. Det er pinligt. Det er helt Marokko lige nu. Det er ikke så ubeskidt. Nej. Der er det der andet. Skyd. Kom så, Tordal. Sige meget. Hudfarve og alt det der, men når sådan nogen snyder. Så bliver det dobbelt skidt. Ja. Ja. Det var en misforståelse. Ikke? Gimme. Kør ham. Tag HC med. HC hvad? Lige præcis. Bugt. Kom videre. Får en i ryggen nu. Gå væk.